En helt ny bank ser nu dagens lys. Efter måneders ombygning åbner vi i dag dørene til fremtidens Jyske Bank. Du vil blive modtaget af en rådgiver ved den nye spørgbar, hvor du kan spørge dagens vært om alt. Og måske får du en lille præsentation af de mange muligheder, eller bliver ført videre ind i butikken. Jyske Bank vil gerne være kendt som banken med den gode kaffe. Den gamle café er blevet til en moderne kaffebar og er flyttet ud i vinduet, så man også udefra kan se, at det er en bank, hvor man er meget velkommen til at kigge ind. På fladskærmen kan du hente ny viden og inspiration. Kassen er omdannet til en pengebar. På væggen bag pengebaren præsenteres aktuelle produkter, både som fysisk udstilling og den store fladskærm. Området mellem de forskellige barer hedder Markedspladsen. På Markedspladsen møder du den nye Tema-ø. Her vil et bredt udvalg af bankens tilbud blive præsenteret. På Tema-øen kan du tage de nye fysiske produktpakker, og som i en rigtig butik kan du kigge på varerne og lade dig inspirere. Fladskærmen fortæller dig om fordelene ved de forskellige produktpakker. I midten af banklokalet snor en prøvbar sig. Ved prøvbaren kan du hente inspiration, ny viden og lære produkterne at kende i dybden. Produktpakkernes stregkode giver dig nem adgang til en produktpræsentation på skærmen. Længere inde i afdelingen er oaserne. Her er det meningen, at du kan fordybe dig i fred og ro. Bankens nye produktpakker smelter sammen med trendmagasiner og bøger. Her er du meget velkommen. Hyggeligt og uformelt. Den uhøjtidelige stemning bliver understreget af en havkat, der er med til at fortælle bankens historie. Stemningen fortsætter ind i mødelokalerne. Her er det scorerummet, hvor du kan spille bordfodbold med din rådgiver. I alle mødelokalerne er der en interaktiv skærm med touch. Din rådgiver kan skrive direkte på skærmen og nemt gennemgå beregningsprogrammer sammen med dig. Her kigger vi indenfor i mødelokalet Inspirationen. Der bliver liv i banken om dagen og igen om aftenen, hvor skærmene i vinduet vil sende et klart signal ud til dig. Jyske Bank. En anderledes og uhøjtidelig bank.